Halløj, og velkommen til ny sæson i Fortnite. Og det der er meget nyt. Ikke så mange nye PUIs på mappet, men der er mange nye våben og ting. UFO'er og... Ja, det virker positivt. Der mangler lidt rotation, føler jeg, fordi nu har de fjernet Shockwaves. Hvilket var godt, fordi Shockwave boomer strong. Og så er det på launch patch i stedet for. Men jeg synes godt, man kunne have normal Shockwave stadigvæk. Og uden boom. Men det er måske bare mig. Vi får simpelthen vores første win, og så heller ikke meget mere end det, vi ikke lige så starte med, fordi ja, det var lidt skuffet. Det er fordi, der er mange spillere, og der er meget nyt, så man ved ikke præcis, hvad alting gør, og vi døde også sådan lidt, fordi der blev hoppet ud nogle UFO'er, fordi først troede vi, at man ikke tog Fall Damage, så tog man Fall Damage alligevel, og ja, man skal lige lære det hele, så man ikke bliver bedre stillet sådan løbende sæsonen, det gætter da. Gætter det på, når vi lige ved, hvad alt I gør. Ja, spiller sammen med Shomi og Saki, så... Enjoy. Jeg var lige en lille tur på Twitter. Jeg siger, at det ser spændende ud. Ja, jeg har altså lige været at kigge lige kort. Ja. Ja. Klar, der ikke bruger Twitter. Nope. Vi skal have et gæt mellem 1 og 10, kunne. Hvor mange nye POIs er der på mappet? Jeg læste, at det er sådan med, at de vil gå, at der vil komme mere ting i løbet af sæsonen, så jeg tror, at... Holy shit, du er det mest kedelige menneske nogensinde. Tak, Shomi, for ikke at være fucking tør. Mit bud er 3. Ja, det er mit nemlig også. Mit bud er 3, fordi at... Jeg vil ikke sætte det højere, fordi jeg tror, der kommer noget i løbet af sæsonen. Det er det, jeg vil sige. Godt kønne. Ja, så jeg siger også 3. Hvad sagde Shomi? Det hørte jeg ikke. Nej, det hørte du nok ikke på, at jeg har en lang tale med bare døses i søvn, inden vi startede. Vi skal bare have et tal. Okay. Ah, men ud fra vejrudsigten, jeg synes, at det er sådan, så fucking hjem. Hvad fuck er det her? Hvorfor når det står med lille? Der er nok mere. Der er en, der er to. Der er to. Og så Craggy og Retail går amok. Ja. Det gælder som fem, det der, det synes jeg. Jeg vandt. Det er noget. Okay. En UFO. I sgu da en UFO! Er det en UFO? Det er en UFO? Nej, jo. Det tror jeg det er. Man kan bare ikke markere den. Det er ikke nogen UFO. Eller sådan en bike spawner. Der er bounce pads. Oh, wait, what? Der er aliens på... Der er party hernede! Shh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 
Lige for søren, kan man få den? Nej, jeg missede. Oh, jeg missede. Nej, det var dårligt. Det var, jeg ved ikke, jeg lander lige på et våben. Okay, ja, nok en god idé. Der er ikke noget våben. Jeg er tabt. Jeg har nogle... Og... Hvordan er der ikke noget våben? Der er hele basketballbanen er der ikke noget våben på. Det er fedt. Der er en, der har en UFO over os. AK er tilbage. Bare lige... Ah, jeg vil skudt på! Hvad fanden er det her, jeg har fundet? En snipe. En... Og slide jer våben, eller sådan noget. Ja, men sådan en... Den hedder... En railgun. Gå væk, Mr. UFO, mand! Hvad? Kommer. Kan man skyde ham? Jeg ved det ikke. Hvad fanden er det her, jeg er ind? Hvad fanden er det her for en... Ah! Ah, han kan smadre min kone. Jeg sidder lige healer, ikke? Ja. Han kan smadre med min rainbow one shot. Åh, 127 på ham. Hvordan ramte du ham? Ja, med sådan en railgun. Åh, det er en boss! For søren da! Og det er ikke engang en spiller. Nej! Vi passer. Jeg har fundet en... Recon scanner. Wait, godt. Wait, hvordan gør jeg det her? Hvor den heavy er solgt. Ascent. Det virkede ikke. Fed. Hallo? Du har også ikke nu. Nej. Hvordan? Nej, hvad sådan kunne? Hej. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Hvordan, hvordan går jeg ned? Lad dig være med. Jeg er en holdkammerat. Men jeg skal lige... Brede, mate. Jeg kan da få dig med, måske, tror jeg. Nej, ja, kan være med. Kom ned. Jeg har Zoomy! Let's go! Okay, Zoomy. For science. Der kommer et båd, der er flyvende herinde. Wait, Zoomy, det er for science der. Det er for science. Hvorfor kunne du så have droppet mig i vandet? Jamen, den flyver. What? Okay, båden har fået en buff, det er helt sikkert. Okay. Jeg skyder nogle lasers afsted. Men jeg kan tage en lygtepæl med, eller hvad? Det er min lygtepæl. Nej, lad mig skyde mig. Og det er ice. Jeg ved ikke, skal vi skyde ind? Det ved jeg ikke. Saki, vil du have en lygtepæl? Værsgo. Du får lykke til pæn, mate. Ja, det var slet. Jeg tager dig med over. Nej. Jo, vi er tabt. Jeg er død. Nej. Der er en, der skyder på mig. Han står inde ved midten. Du har ham. Jeg har ham ikke. Jo. Man kan ikke aim, når du fyrer Morten på den her måde. Okay, jeg sætter dig af. Kønne, lad mig sætte mig ind. Jeg har ikke nogen shotgun. Kønne, du svin. Hvordan går jeg ud af den her? Jeg er med. Hvordan? Du, nice. Du er med.
Hvor meget liv har den her? Nej, ikke så meget liv. Du kan godt være på et eller andet. Ja, jeg skal til sæde. Vi hopper lige af her. Jeg hopper ikke på den forkerte knap. Oh god. Den går ned på den knap, som jeg plejer at hoppe af på, jo. Jeg kan ikke finde rundt i det. Rex på mig. Kommer. Fed. Var det det? Det tror jeg måske. Fucking... Nej, der er der ikke der en mere. Hæt min arm. Jeg måtte se en reload. Wait, what? Hvor du går ned hernede? Åh, der... Åh, oh, det... Nej, nej, det skal jeg gøre en del. Jeg er træt. Den ene er nok. Ja, det er der crack. Og show me også. Ja. Jeg har 1 HP. Det tror jeg. 180 på en. Jeg blev nakket. En til nok. Nice. Det er siger June. Nå, det er den, jeg skød. Den er forsvandt. Okay. Er der ikke en, var der ikke en pump her, eller en pump? Oh, der er en mere. What? Det er fra det andet hold. Ja, han prøver først. What the fuck? Hvor fanden kommer han fra? Han er sgu den stormkriger. Det må man da sige. Det er lidt sådan den gang ved gamle Loot Lake, hvor der var den der event. Hvor der kom blomster og sådan noget. Yep. Jo, det minder da lidt om det gamle... Nej. Det er ikke det gamle Frenzy heller. Det er en fiskesang, jeg stadig. Det er Anarchy, det her. Ja, det er det faktisk lidt, ja. Det er... Good old. Så stadig sådan tænk på bil, ved at smadre biler. Åh! Oh, nej, bro, show me game. Fra 69 meter, nice. 200 i kælderen. Det er sgu da en mystisk silo, det her, synes jeg. Fedt. Altså, jeg fatter ikke, hvad sker. En, der er død. Nice. Hvad fanden er det her? Åh, oh, vil det ikke kræfte igen? Der er stadig kræft. Åh. Nice. Hvor kældernedgang? Hjælp! Kommer! Der kommer jeg fra. Jeg kommer! Kommer! Hvordan kommer I ned herfra, når det er? Åh, oh, kun løber lige det er sgu da hende der på battlepasset. Det er det. Kommer der meget liv? Åh, oh, der er mere... Åh, oh, shit! Okay, hvad er det? Tre. Hvad er det her for noget? De stikker af. Ja, de er på vej efter mig. Kønne. Jeg har ikke flere skud i den der. Are you running? Jeg har ikke flere skud i den der. Oh. Shine. Oh. Er det guld? Oh. What? Game. Oh. Og det er sådan ligesom Sarkrive med, at den skyder. Jeg har bare ikke nogen skud til noget som helst. Wait, der er sådan en... Weapon-O-Matic. Man kan købe... Du køber sniper-skud for guld. Ellers så kan du købe en sniper. Ja, det er guld. Det vil jeg gerne. Ej, det er forvirrende det her rum. Wait, der er folk? Hvad fanden finder du altid folk, Tommy? Det er stadig længe. Åh, oh, goddie. Jeg prøver lige min mate eller noget her. Så kæmper mod en Io-kart. Ja, jeg vil have poppet mini, så kommer den ind. Så må den lige være. Du er den ene. Jeg har 2 mand på mig. Kommer. Ja, de er forskjørt. Tjuha! Hold op, Gyld. Tjuha! Undskyld. Ja, undskyld, jeg stopper. What the kæmpe? Holy shit, jeg tænkte, hvor du skamme mig, fordi jeg får en dårlig landing. Åh. Oh. Vi får alle en dårlig landing. Ja. Ja, for jeg kigger flere gange. Det er sådan en anden gang. Tværbase. Ja, jeg flår ud over vandet. Jeg har en virkelig dårlig landing. Jeg nader her. Åh. Oh. Dommer! Jeg nader mig selv. Flot. Ja, yeah, der var sgu da en væg i vejen. Jeg ved ikke, hvordan den rammer mig. Det. Du ligner lidt sådan en baby Thanos. Åh! Baby Thanos! Dit. Okay, skud igen blod. Og jeg kan skud min shotgun, det derfor. Tak. Han har en big pump, det er ikke fedt, når jeg kan nogen... ja, din mem. Jeg har ikke nogen shotgun skud, åbenbart. Det har jeg ikke set. Det kan gøre til en lever action shotgun. Er det en pump, du kan lave om til en lever action? Ja. Det virker som en dårlig hylde. Ja, det synes jeg godt nok, når andet hvis det er omvendt. Rest in piss. Yep. Ja, det er lidt 9, så dør han også. Er det her? Jeg ramte ham 9. Nå, det var ikke ham. Åh. Fik ham? Nej, han er nede i vandet. Jeg får ham. Jeg tror, det er ham, der Nike Show Me, du snakker om. Ham den anden også, det tog vi. Ni. Død han også? Ja. Yep. Det er sgu, der er en mere. Kom ind mod dig. Han er død. Ham det er også... Ja, jeg ramte ham lidt mere end i, men... Gæld, jeg gør meget damage. 4 alien artefakter. Hvad gjorde du ved den? Du samlede dem. Og hoppede ind i den. Fancy. Det var Superman eller sådan noget, ikke?
Nej, det er ham der, som sagde jeg på. 70. Så er han jo low. Det er faktisk sandt. Så kommer skadet om 9 kunde. Den er der. Han var ikke. Ja, jeg fik ham. Men nice. Så i princippet skadede jeg ham 100. Var der sådan en kiste? Ja, nej, men det er ikke en kiste, prøv at komme herned. Det er sådan... Jo, det er en kiste, jo. Det er det faktisk. Vi skal have noget sumi. Det er sådan en squat test. Ah. Hvad så, hvis man er solo? Den er måske ikke solo. Jamen, så åbner den bare. Alle for holdet skal være tæt på, tror jeg. Now open it. Ja. Giv mig den. Hvorfor må jeg skubbe tilbage? Ikke sige, man skal være fire mand til det her. Nå, der sker noget med den, gør det ikke? Nej. Go. Han drejer. Vi gør noget. Nej. Vent. Jo. Ikke gør noget. Nej. Jeg har en hitbox på den. Gør nu noget. Hvorfor har jeg hitbox på den? Det ved jeg ikke, gør nu noget. Det er dig, der har sådan en ting. Ah! Jeg gør noget. Jeg gør noget. Nu er det Shumis tur. Åh, okay. Så er det min tur. Så. Det er din tur. Alles tur. Så er det tur. Der har bare været noget godt ind i den her. Det er sindssygt. Ja, der. Jeg får en tag. Nå, okay, det gør ikke. Hvad får man? Man får XP, og man får nogle af de der. Jeg tager den der, så... Nå, okay. Jeg tager medkættet med. Nå, jeg kan prøve. Ja, det kan vi godt. Hvor fedt at have god penge i det spil her. Predicted. Okay. Nice. Very nice. Kan jeg have en glider? Åh, han var lige her. Han er knocked. Okay, den er strukket, den her. Ah, der er en mere, der. Okay, gå som sted. Åh, ja, han sidder og healer. Det er nok en fejl. Jeg kan bare ikke se ham igennem, for han er lidt vildt superhelskende på. Han er cracked, så er han videre. Ja, han er et okay. Okay, hvide superhelskende, det er godt, når man skal gøre sådan der. Oh. Men ikke godt nok. Oh. Fordi at når de der, de hvide, de der... Vægge og sådan noget. Ja, nemlig, så kan man ikke se dem særlig godt igennem. Upgrade station her. Oh, wait. 500 for til guld, holy shit, okay. That's expensive. Ja, det er det. 400 lilla. Men jeg kan få en lilla af de der andre der. Jeg prøver også lige at lave den anden om til lilla, så jeg kan løfte ting nu. Okay, prøv da. Jamen, jeg har aldrig blevet skamet så hårdt i mit liv. Du kan ikke ingenting stadig. Jeg vil ikke se, om der er nogen, der vil lande her, for der er bare et kæmpe rumskib oppe. Det tager billigt, når en tyde siger det. Ja, det er faktisk ikke en helt dårlig pris, det der. Der er sgu tilbud. Hvor meget okay, ild skader sted 15. Stærkt. Testet. Tak. Bare normalt shockwave, hvis de kunne ikke godt have beholdt. Eller impulses. Ja, præcis. Så vil show me det om fordammes rigtig mange gange, når vi spiller. Jeg siger, du er dårlig. Jeg siger bare, at det går, at der er nogle teammates, der måske vil chokke eller impulse. Ja, vel, hver eneste gang, du sidder et højt sted, så er vupti ned og kører jorden. Ikke sæt. Åh, jeg er unbindet. Jeg unbindet min kone, som bare. Er det nok? Nice. Hvad fanden vil jeg skulle af? Der er nogle andre, så. Ja. Er der en på dig, Fumi? Lidt, ja. Ja, der er en henter. Han går op. Han er mig. Kom ind mod dig. 85. Crack. Er sådan nogle indisoner, der skyder gennem væg? Oh my god. Ej, det jeg kan godt mærke, det kan godt være lidt stramt, det der med at skyde gennem væg. Han er 1 HP, jeg kan ikke ramme den her. Jeg skal bare leve op. Nice. Der er nogen, der skyder den igennem på. Jeg kan stadig ikke se cones, det her online, og det er det, jeg ser. Der kommer lige en der. Er nogen der på en UFO? Der kommer nogle andre. Ja, jeg får ikke lov til situationen. Den er skyde gennem væg, jeg kan godt mærke, det bliver nej, lidt... Nej, kom ind. Jeg bruger hjælp. Han er 1 HP. Han er healer. Jeg ramte ham han har 1 HP nu. Han havde lidt jet 1 HP. Jeg ramte ham 33. Han havde 34 HP. Oh, okay. Der er de der UFO'er sammen med Railgun, når de står og skyder flere hold. Det kan godt være lidt stramt. Ah, hvad skulle de også alle sammen herinde for? Ja, det forstår jeg ikke. Jeg skal lige have ændret noget på mine bind, skal jeg godt se. Fordi jeg fik unbindet min cones, da jeg ændrede, hvordan jeg fløj en UFO. Der er en turret. Er det jer? Nope. Fuck, vi er der er ikke nogen lyde her.
Jeg kan køre, når jeg skyder den. Jamen, det var også det, jeg havde før, hvor min AK ikke sendte nogen lyd. Ah. Blev bange. Ja, altså, den, man kører skuddet, men man kan ikke køre impact-lyden. Du kører her. Er den over os? Jeg kan heller ikke køre, når jeg drikker minis eller noget som helst. Ej, det er mærkeligt, det her. Jeg nætter ind på jer. Me no likey. Hvad sker der? Åh, jeg bliver skudt på, Mart. Jeg kan kun... Prøv ind og ned, holder væggen. Der er to. Der er to derinde. Ja, altså, ja, der står to derinde. Der er en kort. Men jeg kan høre noget nu. Jo, men det virkede, at jeg skal reboote dig. Det var lidt. Du må nok godt en lille AK. Ved du hvad? I er dårlige, ikke dårlige. Nej, jeg har mindelse af dig, Jomi. Om det er en crack eller noget. Angryp! Han død. Kobe. Damage 35. Okay. Ja, der. Okay, nå. Jeg ved, han havde ikke mere andet spændende ud. Giver frøer sådan noget. Nå, frøer de giver også kød. Okay. Bushboy giver dig en bush. Hvor skal de have mit guld på? Fuck! Er det trash? Eller man skulle køre en gaming igen. Hej. Der er en bil. Nok ham der, der stod over og healet. Den anden kommer op. Han går bare op. Tag den, jeg har nej, mat. Men det skulle jeg skulle lige være sikker. Der er en tilbage. This is the one. Ja, this is the one. Vi skal have sådan en Raygun der. Ja, han havde en ham her. Hvad er en Raygun mere? Nej, jeg får ham, jeg får ham. Jeg skulle snakke. Jeg skulle snakke med ham her. Det bliver han ikke af. Oh, er det en? Det er jeg. Ah, ham skulle vi lige om. Ej, wait. Jeg tror, det var det. Det. Skulle have givet ham vindet. Han kunne have fået et par blyen. Ja, men nu synes jeg også, hvis vi havde fået den en gang, så kan det godt være, at så havde vi gjort det. Fordi nu hverken sejlerne eller Jesper med. Det kan man godt. 35 battlestars. Ja, og en meget spændende... Den er og sgu da på, den glider. Customize. Vi skal lige customize ham her. Skal jeg også have ham på. Okay, men hvordan fungerer det? Er det bare sådan noget med, at man bare kan unlock dem alle sammen, tror ja, du? Eller? Ja, og så når du... Ja. Okay. Så, okay. Så vil jeg lige have et... Fuck this... Det er sgu en hammerhaj, det her. What? Eller hey. Oh, wait, du har taget hammerhajen. Den tager jeg. Okay, det skal jeg ikke være en del af. Nej. Hvor mange har jeg tilbage? Du kan se... Det er 6. Jeg er en tilbage. Okay, dang. Okay, så jeg... Ja. Det skal, jeg altså vælge mommu her. Der kan jeg kan gøre ham en anden farve. Man kan simpelthen købe V-Bucks. Nå ja, fordi... Ja, det er rigtigt. Nå ja, jeg skal ind og købe en også, det er rigtigt. I hvert fald have den her UFO her, det kan jeg godt se. Claim. Holy shit, hvor er den grim, den her. Kan have rappet. Gør vi sådan her. Så kan jeg få hende også. Okay. Great. Nå, okay. For at man kan få skinnet, så skal man have alle andre rewards. Åh, okay. Men så vil jeg have... Så vil jeg have music... dansk. Det er faktisk engelsk. Music kittet. Ja, det er på. Guitar. Hvor mange af de der har du? Jeg havde 40. What? Jeg havde 25. Lægen. Det er sgu da en lille guitar, den her. Her er det sådan en, der står på hver sin side. Ja. Ej, hvor irriterende. Den har da sådan en fed streak. Væk! Prøv at se, hvad man kan ved en. What? Og 1250 guld, du kan sådan få... Så du kan spawne 3 airdrops. Der skal... Det skal vi... Det skal vi spare op til. Ja, det... Jeg har masser... Jeg er halvvej cirka. Jeg spiller musik, når jeg tager min pickaxe frem. Lyder det ikke godt, Jomi? Nej, jeg kan ved et hovedsak i. What? Jeg er så træt, at spille her. Hvordan holder? Hvad er 3 fisk? Okay, jeg fik den ind. Ikke den ene, der er 3 fisk. Og så er den anden hold også. Jeg kan... Mod er vehicle... Use a campfire. Vi er mod er vehicle, det er lige mig. Kan man ringe efter ting? Ja, der er forskellige ting, du kan ringe efter. Nej, det er challenge, eller quest der. Ja, nemlig. Det er for de forskellige... For guld. Jeg modder, at vi har fået den, det er helt sikkert. Der er en der. Hvad er der en vending med Der er...
minis for 30. Det går man lige skulle have. Jeg har 6 minis. Ja, jeg havde 4. Vi har en bil med. Det er ikke nyt det der. Kom med. Jeg har sgu sikkert nogen i bilen. Kom her. Nå, I. Ah, kom med. Ja, de droppede den. Den er moddet, din hat. Ej, kom nu, kom nu. Ej, du er langsom. Det er nede på campfaret. Okay. Et hvis den var skudsikker. Det lyder voldsomt. Men ja. Ah, jeg venter. Det er den ikke, for der er vinduer, der er smadret. Jeg kunne mindre godt have bulletproof tire, så. Ja. Okay, nå, du har mindre lige mig. Fint. Nej, hvad skulle det? Mats, du kan lige få 300 metal. Jeg tror, du kastede det sådan til mig. Nej, det er for godt. Du var lige siden, da jeg kom ind. Men du har mindre mere lige med mig, så det er fint. Ja, du er flot. Og vi kan egentlig dobbelt skyde med den her. Det er rigtigt. Nej, jeg smadrede med vores pad. Det var mit, men det kunne da have været. Cracked. Let's go. 170 ind igennem fuldbygget break. Giv det en uge, så er den nok semi-fixet. Bare gæt. Han er oppe, han skal lige løbe. Hvor er den? Han er med mig nu. Crack. Han var en shot af mig. 85 hvid. Okay. Fuck, han lader i sætten. Det er Jon. Wait, what? Jeg ved ikke, at jeg skulle bruge guld. Men... Der er en vendemaskine. Har du købt? Nej! Det er sådan en roll, roll the dice en. Man får et random item. Den er den sted i spillet. Hvad koster det? 100? Wait. Jeg fik ikke noget. Ej. Hvad, jeg fik nuts and bowls? Ingen af det. Korn, okay. Jo, det er kun dig, der har været heldig, eller hvad? Den hoppede bare af. Der er ikke forhold, at man der. Wait, what? Nej, han er Raygun. Wait. Han hoppede bare ned fra UFO'en ud til fall damage. Kan man det? Ja, men det tror jeg. What? Det havde jeg sagt. Der er en i UFO'en mere. Årh. Det er fems. De skød. Hvad er det? Så er det den anden. Nå. Der er to andre. Crack dem begge to. Årh, du lytter. Ej, det er jo ikke fedt, at den så giver fall damage, den der kugle også. Hvad fanden? Nå, der landede... Okay, der landede en på mig. Ved du hvad? Jeg kan godt være, der er en oppe i det rumskib, der er mig. Det var sådan meget god til at komme på dem herfra. Jeg er nok to, men... Ja, det var det nok. Jeg kunne være med. Nok. Fuck, jeg vil skudt af et eller andet, jeg ved ikke, hvad det er. Kom ud, kom ud, kom ud. Det kom. Nå! Han svæver på en eller anden måde herovre. Jamen, han er her. Han er skjold. Det er ikke fedt. Og en lever action. Hvad fanden har en lever action shotgun? Send os! Okay. Det var ikke særlig meget sæt. Det? Åh, sæt. Ja, hvad er på sæt? Angreb! Kom frit fra. Jeg er streg mand derinde. Jeg nader lidt. Frag 100 begge to. Et HP. Nej, et HP i fisken. Det er det, jeg ramte ham med 195. Lamaer. Hvor hvis du er en lama? Hvis jeg var en lama, jamen jeg vil gemme mig noget weeping. Det skal bare være omkring, men jeg vil lande der. Og så tager vi launchpadet, og så launcher vi ned på en lama. Det er smart. Jeg tror ikke, at jeg var et rangested, for jeg tænkte, der står en lama. Nå, en mig. Han har fået en tag, jeg har fået en AR. Fedt. Der kommer også en her. Han er ikke særlig god, men han... Der er også en her, lige for mig. Han har to shotguns. Hvorfor er han to shotguns? Oh, great escape! Han nukket. Der er den! Jeg tror, du skal... Kom her! Stop! Ej, hvor er den sød! Der distracter den der. Ved du hvad, det skal jeg lige have det der. Der healer han i. Kan du få en skønne score? Nej, du er løbet. Det er da skudt på lame en. Endnu en big... What? En big... Han har givet 3 big shields allerede. Der er big shield mere! Oh my god. Du har 2 skud tilbage til mig. Og der er... Du kan bruge nogle mats af dem. Kan du ikke? Vi skal også lige tilbage på kønne score, der er 30 Nej, du nåede ikke... Der forsvandt.
Nej, hvad? I nåede ikke nakken i tid, så forsvandt den. Hvad er det for en regel? Ja, dum regel. Der er 20 sekunder på mit kort. Ja, jeg prøver. Med ekstra timer. Nej! Bøffen er klar lige om et øjeblik. Oh, spin me round. Nå, hvordan lagde man den her gang? Ja, det virker jo sidst, kan man det. Jeg kan slet ikke mærke den her gang. Jeg tænker, den er... Den gemmer sig herude, ikke? Vi skal holde. Det får du ikke sagt mere til, det der, dreng. Ja, den bort, den er sagt i... Det er bare ikke en mål, ikke? Så er jeg ikke sikker på, at jeg gider den. Er det ikke lige der? Ej, det er en meget stor lame, det der, tænker jeg. Jo, der er en lame! Nej, der løber en lame! Wow! Der står! Okay, vi skal lige møde, og så skal vi nakke den sammen, så den ikke... Jamen, jeg tror, vi bliver til. Åh, det går godt. Altså, hvis vi først kommer for tæt på den, når den begynder at løbe, så er det vel der... Den er begyndt at løbe, og den stiger på Big Pot. Tommy har gjort den bange. Hey. Vi skal lige vente til kønne kommer. Det er ikke lige så væk. Åh! Ja. Det er bare en E, der bare render rundt. Ja, kører dem lige ned med. Altså, jeg har... Er der nogen mats? Der er nogen mats på den. Åh, okay, ja, det er tak. Værsgo. Hvor I dropper en 500 der? Ja. Åh. Nå, vent, vi har to. Åh. Åh. Der skal altså skydes på nogen. Ja, det skal der. Kan man charge den også? Det kan man. Nå, okay, så skader den mere. Måske. Yeah. Oh, UFO bag os. UFO fight, hvor? Så kom. Ej, jeg sniper mig. Jeg charger også, jeg. I kan ikke skyde mig her. Men han booster for mig tilbage om det. Hvor er der en? Det er ikke. Nej, det er fint. Der er altså også nogle andre nede på jorden af, der skyder på mig. Det. Gør jeg det? Det gør man. Okay, hvad kønne jeg fik at vide med det? Jamen, det tror jeg, det er det, man gjorde. Så smadrer jeg mig endnu. Det er altså ikke nogen fordannelse. Jeg kan godt lige skal extende, hvis de har en railgun, siger man. Det kan godt være, det spørger, fordi det var højt. Eller ikke så højt op, det der her end mig. Hvor den fik fejt eller sådan noget. Show me, kom jeg ind. Ja. Godt navn. Okay. Og så okay. Ja, jeg nok. Han snipede mig på 2 efter jeg var med en RPG. Ja, det var ikke lige den bedste slutning. Men sådan er det altså nogle gange. Men indtil videre. Positiv sæson, synes jeg. Det lover godt. Ballpasset, det var jeg meget skuffet for i går. Men jeg synes, det er meget spændende inde i gamet. Så det er altid noget. Ja. Jeg glæder mig sgu. Det til at komme med. Bare spille noget mere. Og få en masse nye ting. Det bliver rigtig godt. Men tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid meget gerne en like og abonner på kanalen, og så kan man så pris på. Og så må I have en rigtig, rigtig god dag. Og en god ny sæson. Hej.